Vill du se mer cykel? Titta på Home of Cycling på Eurosport med mig, Roberto Vacchi. Lars Bak fra Lotto Belisol er tredobbelt dansk mester i enkeltstart. Men det er som hjælperytter, vi bedst kender den 34-årige silkeborgenser. Det er klart, når vi kører med Greibel, så er det 100% for Greibel. Han har altid kæmpe chance for at vinde, og det nyder jeg at arbejde for ham. Det er det, jeg ligesom er købt for. Og når vi så både har Jürgen van der Broek og Greibel med, jamen altså så synes jeg, at en ryttertype som mig er god, fordi at, så kan jeg kan bruges til lidt af hvert. Jeg er ikke dårlig til noget, men jeg er heller ikke super god til noget, så jeg er sådan en god, habil hjælperytter i alle slags terrænger, og det er der også brug for. Og så de gange, hvor som Danmark rundt sidste år, hvor Ender Greibel ikke er med, jamen, altså, prøver jeg også at tage chancen. I Formi for 2 år siden, og i Giro d'Italia, chancen er der. Det er i hvert fald ikke nogen undskyldninger. Når 2014 nærmer sig sin ende, og Lars Bak skal se tilbage, skal det være på succes for både ham selv og for holdet. Ja, men det har, hvis jeg har kørt godt i klassikerne og lavet mit arbejde i Tour de France, og så fået en sejr i et eller andet cykelløb, det kunne være rigtig godt. For 12 år siden gik Bak fra at køre amatørcykling til professionel cykling. Og i den mellemliggende periode er der sket store omvæltninger i cykelsporten. Jamen, altså, der er jo sket en kæmpe ting, at alle holdene de har jo næsten 3 træningslejre. Det har vi også på Lotto, inden sæsonen går i gang. Da jeg startede på Team Facta i 2002, jamen, der tog vi til Langkaervik eller kørte indledningsløbet nede i Italien. Ikke? Budgettet var selvfølgelig også anderledes, men nu er der meget mere fokus på allerede at være nærmest i topform til Down Under, fordi der er kommet pro-turen, der er kommet pointene, og pointene er vigtige for holdets eksistens. Så vi kører allerede lead-out training i december måned. Så jeg synes, det der ændrer sig fra da jeg startede, det er, at man stort set ikke har fri som cykelrytter. Man har egentlig kun en måned om året, hvor man virkelig kan rive stikket ud, ellers så er du faktisk på resten af året. Og mange cykelrytter kører cykelløb i 10 måneder om året. Ikke? Så der er ikke ret mange sportsgrene, hvor du er på så meget, som jeg tror i cykelsporten. Så man skal virkelig kunne lide at træne hårdt, og man skal kunne lide livsstilen, og man skal holde fokus. Lars Bak kom til Lotto Belisol i 2012. Og der skal leveres resultater i år, for den stærke hjælperytter vil gerne forlænge karrieren, og gerne med sit nuværende hold. Jeg vil rigtig gerne blive, og jeg skal også forlænge kontrakt i år, så jeg regner med, at jeg kan hive noget ud af posen her de næste par måneder, og så gå til ledelsen og høre, om vi kan finde ud af en ny aftale. Det er i hvert fald det, jeg rigtig gerne vil. Jeg er 34 år nu, og jeg har været lidt rundt, og jeg har kørt 13 år som professionel, så jeg synes, det er det bedste hold, jeg måske har kørt på, så det jeg vil rigtig gerne blive. Som en af de mere rutinerede ryttere er Lars Bak en af dem, de unge kan støtte sig opad. Og set i bagklogskabens lys er der også nogle ting, Bak vil ændre i sin karriere. Jamen, det er jo nemmere at være bagklog, men jeg vil måske have prøvet at fokusere på at blive god til 1 eller 2 ting. Men det er det, når man er ung, så er man naiv, og man har en stor tiltro på sig selv. Man tror jo, man kan vinde Tour de France, og det skal man jo også have lidt. Men det er jo klart, at med alderen bliver man mere realistisk. Men i bund og grund fortryder jeg faktisk ikke nogle af de ting, jeg gjorde i min karriere. For jeg synes også, at jeg har prøvet at rykke mig væk og prøve at søge på nye hold og få ny motivation. Og fandt også min rolle efter nogle år. Men det er jo klart, at når du er helt ung, så skal du ikke bare blive hjælperytter med det samme. Der skal du skal også prøve at udforske, hvad kan du? Og så finder man jo ud af efter en karriere, at hvor man kan bruges hen, og så bliver det også et arbejde og en hobby, og altså, når man får familie, og der skal godt tjenes penge, så det er med at få det maksimale ud af det de år, man kan være med i nu.
Home of Cycling presenteras av Scott, Saeco och Skoda.